Er du okay, eller er du ked af det? For det er okay at være ked af det. Er du okay, eller er du ked af det? For det er okay at være ked af det. Hey Black, jeg skal nok stoppe med det. Jeg lover, at jeg bliver ved med det. Så mange ude i byen, der synes jeg er svin, og de har alle sammen ret, for jeg har gjort dem til grin. Du kommer tit her, det gør jeg også, men jeg er ikke kommet her for at slås. I hater, men det gør mig ikke spor. Hvis du hjælper, må du synge om min mor. Ja, I må alle sammen godt svine mig til. I må gøre det lige så meget, som I vil. Ja, alle sammen snakker, jeg er ligeglad, hvad I siger. Og jeg har overtaget spillet, jeg har vundet jeres piger. Er du okay, eller er du ked af det? For det er okay at være ked af det. Er du okay, eller er du ked af det? For det er okay at være ked af det. Jeg er ked af dengang Nick og JD sagde, at de kun havde en dag tilbage. Snakkede med Bentner, han var iskold. Vil ikke sidde på bænken på mit syvmandshold. Og du er sur, tro mig jeg forstår. Hvis du tager en sovepille og sover i et år. Jeg er så ked af næsten alle de ting jeg sagde. Hvis jeg kunne, ville jeg tage dem tilbage. Men det kan jeg ikke, så undskyld Remy. Jeg er faktisk så fan af både dig og din pige. For hun er dejlig, ligesom jeg er. Dejlig, ligesom jeg er, yeah. Er du okay, eller er du ked af det? Er det okay at være ked af det? Er du okay, eller er du ked af det? Er det okay at være ked af det? Fortæl mig nu, kan du tilgive mig? Fortæl mig nu, kan du tilgive mig? Yeah, er du okay? Yeah. Eller er du ked af det? Er det okay at være ked af det? Er du okay? Eller er du ked af det? Er det okay at være ked af det? Er du okay? Eller er du ked af det? Er det okay at være ked af det? Er du okay? Eller er du ked af det? Baby, og jeg er ked af det. Er du model, eller er du ked af det? Er du model, eller er du ked af det? Er du okay, eller ked af det? Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det her bliver lige en hurtig intro til min musikvideo, som er ked af det. Og jeg vil bare sige, at jeg har brugt rigtig, rigtig lang tid på at filme og redigere den her video. Så jeg håber, at I kommer til at kunne lide den, og hvis I kunne lide den, må I meget gerne like videoen og skrive en kommentar, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!